Så er vi tilbage endnu en gang, og vi står her i det her kæmpe store hul med en fin vindeltrappe, som Dune har lavet. Og i dag, der skal vi lave igen noget for serverens skyld, fordi vi er sådan nogle gode medmennesker, Vi er serverens drenge. det er vi nemlig. Og vi står her, hvad er vi, sådan en 200 blok fra spawn eller sådan noget? Det passer meget godt, vil jeg sige. Det, Det ja. er jo... Vi er i det der Plains biome, og vi skal simpelthen lave sådan en lille eventrum ting med en scene og så lidt forskelligt, fordi at det er når der engang kommer nogle event. Og altså det kan være der kommer et om ikke så forfærdeligt længe. Nu må vi se. Nu må Nu vi må vi se. se, nu må Nu vi må vi se. se om men i hvert fald så skal vi have bygget det. Har du noget tilføje, inden jeg bare siger, lad os komme i gang? Jeg ved ikke helt, det måske skal man, det er jo nok noget, der formentlig bliver kommet ind på vores Matrix-kanal. Altså. Hvis det bliver noget, nu må vi lige se, hvornår det kommer, ikke? Hvis det bliver til noget. Nu Hvis må det vi bliver se, til... nu Nu må må vi vi se, nu se. må vi se, men ellers skal vi så ikke bare lave en lille speedart? Jo, det er det, jeg tænker, ikke? Altså, vi skal jo bare have lavet en kasse her, så skal vi lave en scene her, så skal vi lave en scene her, og så skal vi Så lave siger vi det. bare... Go!
the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. In the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Så blev vi endelig færdige, og det tog sin tid. Det tog en lidt over halvanden time at få bygget det her. Ja, det var hard work, vil jeg sige. Men ja, jeg synes godt nok også, det blev cool. Det er nok noget af det fedeste, jeg har bygget på både første og anden sæson af Matrix. Ja. Det er fedt. Det er rigtig fedt. Det er rigtig fedt. Og så udnyttede vi jo lige nogle af de guldblokke fra Sarkis gyldne Enis. Gyldne tårn, undskyld. Rettelse. Ja, så var det tårn. Der må vi lige placere lidt, og så ja. Altså, vi synes, det ser fedt ud, og håber, der bliver holdt nogle events her i fremtiden. Bede. Nu må vi se, om det er det nærmeste fremtid, eller fjern fremtid. Who knows? Ja. Men, der er vel ikke
Så det var sjovt nok at bygge det her. Det var sjovt nok. Ja, det det er tog sin tid. Konklusionen. Og her har vi duens hjemmelavede stumtjenere til overtøj. Ja. Yep. Kreativ. Og man lige skal her, man kommer lige ud fra nætter. Der er så varmt derinde, så hænger man lige sit tøj. Ja. Det burde være omvendt. Så tager man lige sit tøj, efter man har været i nætter. Ej. Random. Ja. Yeah. Men der er ikke så meget andet at sige, end jeg tror, vi skal slutte af her. Det, ja, så like, hvis I kan lide den her bygning, eller vores video, eller et eller andet. Subscribe til begge vores kanaler, hvis ikke allerede gjort, og ellers så danser jeg bare rundt om duen. Yeah. Yeah. Rund. Hjulene på bussen drejer rundt, gennem hele byen.